Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til endnu en video på min kanal. Den her video den er lidt anderledes end alle de andre videoer, som jeg nogensinde har lavet på den her kanal. Jeg har nemlig aldrig nogensinde lavet de her slags videoer før. Så I må meget gerne fortælle mig, om I kan lide den her video, og om I vil have flere af de her slags videoer, fordi at jeg synes, at det var en fed idé, og jeg tror, at det er noget, som jeg vil kunne lide at lave. Det er i hvert fald noget nyt noget, og det kan jeg godt lide. Så det her, det er en top 5 af Minecraft-server. Af de server, som jeg bedst kan lide. Min top 5 Minecraft-serverliste. Og det er ikke tilfældigvis. Altså, det er ikke sådan alle server. Det er ikke sådan som Cassiopeia og sådan noget. Selvfølgelig ikke. Det er noget, som alle kan lide at spille. Eller alle, som kan spille på. Det er noget, som alle kan spille på, hedder det. Det er sådan nogle minigame-servers og så videre. Så det er sådan nogle servers. Det er ikke sådan nogle private servers. Men i hvert fald, så kommer min top 5 på minigame-servers her. Som nummer 5 har jeg valgt Freakyville som en af mine yndlingsserver, og det er simpelthen fordi, at de har rigtig mange ting, som jeg godt kan lide at spille. De har Prison, Faction, Townie, de har Skyblock, og jeg ved ikke hvad, de har også Kit PvP, som I kan se lige nu. Jeg nyder virkelig at spille herinde. Det er en dansk server, så alle snakker dansk, så det er jo dejligt. Og så har jeg også rigtig sådan spillet rigtig meget med mine venner herinde, som I kan se lige nu. Der er jeg inde på den Skyblock, som jeg spillede på for lang tid siden. Men i hvert fald, Freakyville, det er en dejlig server. Woohoo! På 4. pladsen, der har jeg simpelthen valgt Hypixel. Og det er af den simple årsag, at de laver nogle fantastiske minigames. Altså, det er helt vildt, hvad de kan kreere på den her server her. De laver nogle fantastiske bygninger, blandt andet den her drage her, som de også har bygget. Og hele deres hop, det ser også bare fantastisk ud. Deres minigames, de har også gennemtænkt, selvom der er mange af dem, som går igen på andre servers, blandt andet Survival Games. Det har jeg valgt at se bort fra. Så derfor, så har jeg valgt at sætte den på en 4. plads. Fordi at de har nogle fantastiske minigames, og jeg elsker at spille herinde sammen med mine venner. På en tredje plads kommer EverPvp. EverPvp, det er en dansk server, som jeg virkelig nyder at spille ind på. Det er mange af mine venner, som der har været med til at bygge den her server her, og det er mange af mine venner, som holder den her server oppe, og det er blandt andet også dem, som der holder Cassiopeia oppe. Så tusind tak til dem for at gøre det, og tusind tak til dem for at være nogle flinke mennesker. Og så selvfølgelig, så er det også rigtig sjovt at spille de minigames, de har inde på deres server. På anden pladsen har vi Mineplex. Jeg går ud fra, at de fleste af jer kender Mineplex. Til jer, der ikke kender Mineplex, så er det en minigame-server, som er rigtig populær. Nok en af de mest populære i hele Minecraft. Og de har en masse fantastiske minigames, som jeg nyder at spille. Hver en af dem, stort set. Lige nu så spiller vi et spil, der hedder Dragons, og jeg har ikke rigtig set det på andre servers før. Men det går ud på, at man skal overleve på sådan en ø for nogle drager. Men i hvert fald, Mineplex er en super fantastisk server til at spille minigames på. Og sidst, men ikke mindst, faktisk det fuldstændig modsatte her mindst. Fordi det her det er nemlig den, som der kommer på førstepladsen. Det er The Hive, og det er min yndlingsserver lige pt. Jeg synes at de alle sammen skal gå ind og tjekke dem ud. De laver nogle fantastiske minigames, og mit yndlings minigame lige i øjeblikket, det er det her block party her, hvor det gælder om, at man skal stå på de rigtige blokke på det rigtige tidspunkt. Og så er der jo dejlig musik i baggrunden, hvis man åbner sin browser og så videre. Men det kan I i hvert fald tjekke mere til. Der er IP'er til alle serversne nede i beskrivelsen. Så ja, det her det er min yndlingsserver. Ja, det var simpelthen min top 5 Minecraft server med minigames og så videre. Jeg har virkelig nyt at lave den her video til jer. Hvis I har nyt at se den, så må I meget gerne gå ned og smide et like. Det vil betyde rigtig meget for mig. Og så har jeg bare en anden ting at sige, andet end tak fordi I så med. Og det er simpelthen, at jeg har set bort fra alt det der, alle de der servers med survival games og så videre. For eksempel MCSG, fordi at MCSG det er også en af mine yndlingsserver, men altså survival games det har de jo på mange server. Selv på EverPvP har de server som survival games og sådan noget. Og ja, de har også survival games på Hypixel, og de har survival games på Mineplex, og jeg ved ikke hvad. Det skulle ikke undre mig, hvis de også havde det på Hive, men det ved jeg ikke helt.
Men i hvert fald, hvis I har andre holdninger til det her med yndlingsserver og så videre, så må I meget gerne gå ned og skrive det i en kommentar, sådan så jeg kan læse det. Og hvis I har nogle andre server, som jeg ikke rigtig har indblandet i den her video, så må I også selvfølgelig gerne skrive det. Og så vil jeg da prøve at tjekke dem ud, de servers. Det ville da være super fedt at prøve at finde nogle nye servers til minigames og så videre. Men i hvert fald ikke mere snak. Nu vil jeg runde den her video af ved at sige tak, fordi at I har set med. Jeg håber, at I, som sagt, at I har nydt den. Og så håber jeg, at I vil se med på min næste video. Ha' det godt, til vi ses igen. Hej hej.